Denne video er sponsoreret og betalt af Sikkerhedsstyrelsen. Hey, hvad så? Hvad laver du? Hvad så? Det er livret! Min livret? Ja! Altså spinat og havregryn? Lige præcis! Oh, nice, man! Jeg har glædet mig vildt meget til nytår i aften. Jeg glæder mig også helt vildt. Jeg skal endelig fyre alt mit fyrværkeri af i aften. Jeg er sikker på, at jeg burde smage det her. Åh, den er god. Den er købt! Købt? Jeg skulle ikke købe noget. Jeg har lavet det hele selv, mand. Det er meget billigt og meget nemmere. Come on. Du er syg. Det kan du da ikke. Det kan gå mega galt. Det gør, er du klar, hvad der kan ske med dig, mand? Det er jo pisse farligt. Alexander! Jeg har krudt med. Hvem det, mand? Du kommer farligt der. Det skal være CE-mærket og godkendt, og det er det der ikke. CE-mærket? Ja! Det er Nike Topgård godkendt. Det er det samme. Det er ikke godt nok, men det skal være CE-mærket. Og sikkert! Pjat med dig. Der sker jo ikke noget. Er du okay, mand? Nike! Ej! Det var det, jeg sagde, Nike. Det kan kun gå galt med det der hjemmelavede fyrkeri der, mand. Du skal altid følge sikre råd. Ha' sikkerhedsbriller på. Også som tilskuer. Der skete ikke noget med mig. Alexander! Se, jeg har lavet en til! Det kan faktisk ikke nærmere, mand! Kan du huske, at vi lige har snakket om sikkerhedsrådene? Jeg har da også sikkerhedsbriller på. Hvad er problemet? Ja, det... det skal du faktisk have ros for. Men du skal stadig ikke lade hjemmelavede fyrkeri! Hold nu op! Der sker jo ikke noget! Hvad? Flot, Nicky. Tak. Og nu skal jeg pynte op selv. Og lave maden selv. Jeg har da stadig mine fødder. Flot. Altså, jeg har faktisk lidt under dig. Hvad nu hvis vi lavede noget, som vi begge to elskede at lave? Ja, helt sikkert. Hvad skal vi lave? Hvad nu hvis vi elsker at spille PlayStation, Nicky? Os to mod hinanden. Hvad siger du? Ja! Er der ikke noget, du har glemt? Hvad? Jeg har ikke nogen hænder mere! Nej, jeg tror ikke, det går. Du kan bare på fødderne. Det er det, du sagde før. Jeg kan bare nu ringe, mand! Nicky, spil nu, mand! Jamen, det kan jeg lide! Du plejer at spille bedre, men hvad laver du? Spil nu! Kan vi ikke spille fodbold i stedet for? Fodbold? Ja, det kan vi altså. Jeg sætter lige FIFA på, så skal jeg. Nej, rigtig fodbold. Jeg har ikke nogen hænder! Så kan du også bare lade lytte til mig og holde sikker afstand fra krudtet. Og du skal forresten slet ikke lave hjemmelavet krudt. Og så skal du huske dem her! Sikkerhedsbriller, Nicky. Alexander ligger og sover. Han synes nok, det er rigtig sjovt, at jeg ikke har nogen hænder mere. Så jeg synes heller ikke, det er fair, at han har sine hænder mere. Nicky, hvad laver du, mand? Prank, bro! Nu kan du heller ikke spille PlayStation mere. Hvad snakker du om, mand? Du har sad min ben af! Ja. Sorry. Jeg kunne ikke se så meget mørke. Men jeg kan stadig spille PlayStation! Hvad skal vi, Nicky? Jeg skal vise dig noget. Hvad? Hvad er det, vi skal herude, ærligt? Det får du at se, mand. Jeg skal ikke være... Nicky, jeg gider ikke sidde her. Sæt dig her. 2 sekunder. Men på en bakke, Nicky. Jeg ruller. Nicky, jeg ruller. Det er lige siddende. Ja. Her. Au. Nicky, jeg keder mig. Det er bare roligt. Jeg kommer nu. Nu skal du se. Nu bliver det rigtig fedt. Det har du bare ikke gjort, det der. Jeg har selv lavet den der. Ja, selvfølgelig er det. Mener du det? Ja. Jeg har sagt til, at du ikke skal lave det selv. Det har sgu du aldrig sagt. Hold nu op. Det har jeg da. Kan du lige hjælpe mig her? Du skal ikke tænde det der. Jeg har lavet det for din skyld. Det gider jeg nu. For min skyld? Ja. Åh. Hvor er du sød. Kom så. Jeg lover dig for, at det bliver fedt, det her. Okay. Nicky, du gør mig! Nicky! Nicky! Lund! Nicky! Jeg har aldrig brugt til det! Nicky! Nicky! Lund! Nej! Den sprang ikke. Huh.
og lad os lige gå ind og tjekke. Nej, vi skal aldrig gå tilbage til infuser. Jo, der sker jo ikke noget. Nej, Niki, vi skal ikke derhen igen. Hallo. Jo, der sker jo ikke noget. Du skal aldrig gå tilbage til infuser, men hvad laver du? Hvorfor virker den ikke? Du skal ikke tage hovedet ned, så hvad laver du? Jeg kan høre noget. Nej, Niki, hvad laver du? Det var godt, vi havde sikkerhedsbriller på, hva'? Det kunne hurtigt have gået helt galt, det her. Hvor er du sjov. Er der aldrig nogensinde nogen, der har fortalt dig, at du ikke må gå tilbage til din fuser? Nej. Men jeg lover ikke at gøre det igen, så. Du er tilgivet, så. Nå, I må have et godt nytår alle sammen derude. Husk at passe på jer selv. Og pas på fyrkeri. Det kan gå fuldstændig galt for nogen. Ja.